Øhm, I den her gruppe er vi Karoline, Cecilie, Emma og Sebastian. Vi har om rumaffald, og vi har lavet en lille pretzi, som vi vil præsentere. Det første spørgsmål. Hvad er de to primære grunde til, at der er mest rumaffald? Rumaffald er små stykker metal, som er faldet af enten en satellit eller en raket. Det kan også være større ting, som f.eks. satellitter, der ikke virker mere. I øjeblikket er der omkring 19.000 stykker rumaffald, der er større end 10 cm i kredsløb om jorden. Det meste rumaffald er mindre end 1 cm. Der er faktisk mere end mange millioner. Hvor mange procent af menneskeskabt materiale er fungerende satellitter, der flyver rundt om jorden i dag? Der er flere end 22.000 objekter, der farer rundt om jorden i dag, og kun omkring 1.000 af dem er aktive satellitter. Resten det betragtes som rumaffald, der udgør en stor risiko for rumfartsindustrien. Og det er dels fordi, at en satellit er tabt ved en kollision, og dels fordi, at der er skabt tusindvis af nye stykker rumaffald ved en kollision. Og som vi ved, så er det meste rumaffald menneskeskabt. Det kan fx også være, hvis en astronaut taber sin skruetrækker eller noget. Hvor er der størst mulighed for, at affald og satellitter rammer ind i hinanden? Der er mest affald i den geosynkroniske omløbsbane, så der er der også størst mulighed for Forklar, hvad der skete, da to satellitter stødte sammen den 11. november 2009. 780 km over Sibirien stødte en satellit ejet af det amerikanske firma Iridium med høj fart. Hvad bør man gøre med nye satellitter, når de ikke skal bruges mere? Man bør sende dem tættere på atmosfæren, så de kan brænde op. Eller hvis de ikke brænder op, så kan de havne i vandet, og så kan man samle dem op fra vandet, så de ikke forurener jorden. Og bliver Hvem har ansvaret for at fjerne en givende satellit, hvis der sker yderligere skader undervejs, og hvem er ansvarlig for det? Der findes ikke nogen krav, fordi der er jo ikke nogen, der ejer rummet. Men vi mener, at i fremtiden bør man nok lave en fælles aftale, altså eventuelt i FN, hvor man kan aftale, hvem der er ansvarlig for de her satellitter. Og vi mener også, at hvis man sender en satellit op, så har man det ansvar, at man skal tage den ned igen. Men der findes ikke, som sagt ikke nogen aftaler om det. Hvad hedder det område, hvor der ligger mest rumaffald, og hvor mange kilometer fra jorden er det? Der er ikke noget sådan præcist angivet, hvor der er mest rumaffald, men vi mener, at der nok er mest over omkring Arktis. Der har været meget overvågning, blandt andet under den kolde krig, fordi det er lige omkring, eller det er lige midten af Sovjet og USA. Der er meget overvågning, sådan om der var nogen, der sendte missiler og sådan noget. Og så har der også været meget overvågning for noget med satellitter om at måle isens tykkelse og sådan noget. Her har vi illustreret vores bud på den perfekte rumskraldebil. Hernede ses to motorer, som med en umenneskelig kraft bringer vores rumaffaldsskib op i atmosfæren. Som I kan se, så er den også udstyret med en laser, så den kan gå efter de store stykker. Så når den finder store stykker, så skyder den det, og så bliver det små stykker, som den sender ned mod atmosfæren. Og så brænder de op. Den er også udstyret med laser inde i midten her, så vi kan se. Det vil også, hvis der kommer store brugte satellitter, så vil den køre igennem dem og blive til mange stykker, som også vil blive sendt ned mod atmosfæren. Og vi mener, at det her det er et godt bud på den perfekte rumskraldebil, da den kan lidt af hvert. Og det vi har tegnet i Paint her, det var så vores video om rumaffald. Den rumaffaldsskib, som vi tegnede i Paint, er vores stolthed i den her gruppe. Vi har brugt mange timer og lagt meget arbejde i det. Og vi er meget stolte over at præsentere den i dag. Og vi håber, I er blevet klogere. Tak for i dag.